Vi har vand. Sådan nogle, der ved jeg ikke, hvad det hedder. Så køkkenet. Og så en lille bord. Alt der shit. Så vi går op. Vi er lige kommet til Serbien, så lad os lige gå op i trapperne. Okay, undskyld, det var lige lidt rodet, og vi har mange værelser her. Hvad er det der? Men jeg bliver selv lige klar. Okay, så det er min og min søsters værelse. Også. Makeup-bord. Det der, vores store seng. Det der. Og så vores skab.